en af de ting, som jeg har bidt mærke i ved den her kombikamp, det er alle de muligheder for udluftning, der er. For der er virkelig mange muligheder. Som I kan se her, så har vi rullet fronten op, og det har vi stort set haft hver dag, hele ugen, fordi der har været fantastisk vejr. Du kan have den rullet op, som vi har her fuldt. Du kan tage siderne af, så det er egentlig bare et solsejl. Eller du kan have den rullet delvis op. Og selvom den er nede, så er der altså stadig udluftningsmuligheder i toppen af fronten her. Der er gode udluftningsmuligheder i siden, og det samme er der i soveafdelingen. Fordi selvom det skulle stå nede i stænger en nat, jeg så har man altså mulighed for at få frisk luft ind. Der er nogle flapper, man kan åbne, så der kommer altså ikke regn ind, selvom man får frisk luft ind.